Så kører den. Ja. Så er der ikke så meget af det. Yes, jamen først, hvad er psykologrummens? I sin helhed. Har du været ved Tempur Brains Grønne i byen? Den i Vestergade? Nej. Okay. Du kunne ikke huske, hvad for en seng det var, I havde derhjemme nu, vel? Nej, det kan jeg ikke. Hvor var det, I købte den? Jeg mener, det var en på Aarhus, men jeg er ikke 100% sikker. Okay. Og hvor lang tid siden er det? Jeg mener, det er 12-13 år siden. Da I skulle købe den, hvordan var hele forløbet op til? Var I rundt og tjekke forskellige steder, hvad der var udvalgt? Ja, vi var rundt til 4-5 forskellige steder. Okay. Fra billige ind til medie. Yes. Hele spektret igennem. Ja. Og I endte så op med det, I har nu. Ja. Mødte I Tempur på vejen? Det tror jeg ikke, vi gjorde. Nej. Så du har faktisk aldrig nogensinde ligget i sådan en Tempur-seng? Nej, det mener jeg ikke, jeg har. Så. Det er spændende. Det er cool. Så må vi jo se lidt, hvad du synes om det. Først så kunne jeg godt lige tænke mig at vide, hvad du synes om designen, som det står her. Måske ikke lige det hele. Jeg tror ikke, at det var mest kone, der står. Ja. Så jeg tror ikke lige, det var det som det ser pænt. Ja, lige præcis. Hvad synes du om det personligt? Jeg vil nok selv hellere have noget træ omkring mig. Altså det, Som et kabinet rundt om? Ja, et kabinet rundt om. Det er det, vi har derinde. Okay. Så man ikke så stof? Ja. Altså, det ser måske lidt for simpelt ud, eller du kan ikke lide linjerne, det er bedre, at det bare er... Jeg tror også, det er et eller andet, det har vi altid haft på den måde. At ja. Det kan jo sagtens være så. Ja. Laver man bare en præference på det. Okay. Jeg tror også, hvis nu skal tænke lidt praktisk ind med hensyn til krop, eller sådan strækdagen, eller sådan noget, hvordan skal man have det hele vejen ned, og ja. det praktiske ting. Det er jo øjne med i case, man skal jo også huske at tænke praktikken. Ja, fordi jeg tænker, at altså, hvis der er sådan et stof, så kommer det ud, og så kommer strækdagen ud over. Ja, det er rigtigt. Så er der ikke meget sjovt ved at have et stof. Det har vi jo. En træramme udenom. Ja. Yes. Så dagen går ned i siden. Hvis du nu skulle vælge at købe en Tempur-seng, så havde det været en anden farve? Ja, det tror jeg nok. Okay. Hvor er vi henne af? Sort. Klassisk, sort, minimalistisk. Okay. Det er i hvert fald den måde, vi sådan holder vores soveværelse på. Det er ikke sådan, at vi skal bare lade så det skal ikke være alt for styrt eller andet. Nej. Hvordan bruger I jeres soveværelse? Er det kun udelukkende et privatrum, hvor I hører til, eller bruger I det også som en form for accessory? Altså det skal altid se flot ud, og der er hængende lamper, og det ser godt ud, eller hvordan? Ja, det er et privatrum. Det er et privatrum. Yes. Okay. Hvad med bænkene? Hvad synes du om dem? Det er fordi det er træ. Ja, men det kunne også godt være stål. Fantastisk. Jamen, så kunne jeg egentlig godt lige tænke mig at høre en lille smule om, hvad du synes om at ligge i en Tempur-seng. Ja. Så hvis du vil tage plads, så må du meget gerne det, men det er vigtigt, du må sgu ikke lige falde i søvn, fordi så... Jeg tager skoene af. Det behøver du ikke. Du smækker bare benene op. Det er sådan en, der er inde bag mig. Det er nemlig en, der lige former sig efter kroppen. Ja. Hvad synes du om det? Ikke er det godt her. Jeg tror bare ikke, det er noget mig. Jeg har en gigtsygdom, så jeg tonser rundt i sengen. Okay. Og du vender dig ret meget om natten? Jeg vender mig ret, fordi så snart min bryg ligger stille for lang tid, så begynder den at stive. Okay. Så jeg vil være en af dem, der... Men hvad vil det sige, at du har en gigtsygdom? Hvad betyder det?
Det betyder, at det er ligesom, hvis jeg står og sidder for længe, og ligger for længe, Ja. så får jeg ligesom point. Okay. Derfor kan det selvfølgelig være, madrassen kan være god nok, men hvis der er sådan, at man ligger foran sig efter, at jeg vender mig 25 gange i løbet af en dag, Ja. Okay. så ved jeg ikke lige, om sådan en tilpasser sig, om det vil være særlig smart. Så måden at komme din gigt til livs, det er egentlig ved at bevæge dig meget rundt i sengen, i stedet for at ligge helt stille. Det alternativ, det er ikke så over 2-3 timer. Så jeg tror, min krop har vendt sig til at Ja. sort rundt i sengen. Okay. Og der kan man sige, der er det jo heller ikke det bedste, hvis man skal have lidt fjedre til også at hjælpe en rundt, så er det fast materiale. Okay. Hvad synes du om kvaliteten af det? Jamen altså, man ligger da skide godt. Altså, så længe jeg ligger stille her, så ligger jeg skide godt. Så ser du godt. Der er også en fjernbetjening, som du godt må trille lidt rundt med, hvis det er. Ja. Ja, fordi den bruger jeg også meget. I har selv elevation. Ja, det har selv en version. Når du bruger din elevation, hvad bruger du den så til? Er det hver aften, du bruger den? Ja, det er det. Altså, jeg ligger typisk sådan, som jeg gør her. Sådan der? Okay, det var jo ikke meget, der var. Nej, altså, har vi også fjernsyn, så er det ikke. Men så ligger du og læser og ser tv og... Fantastisk. Hvordan? Nå, nej, det er bare hurtigt. Altså, det er sådan, teknikken der er også udviklet sig lige der 12-13 år siden. Det kan du have ret i. Det er faktisk næsten det omkring, jeg tror i 2001, at Tempur de begyndte at lave de her senge her, så det er jo en rumtid siden. Ja. Men hvis du skal prøve at fortælle mig lidt om følelsen på selve madrassen. Jeg ser synes jo, at man ligger dejligt fast. Det er ikke noget her, så lige har behov for. Nej, du vil helst have en lidt mere fjedrende fornemmelse. Ja, så jeg skal bevæge mig lidt, og det tror jeg, det vil være besværligt. Ja. Hvad med, hvis du kører hånden over, hvordan føles det? Det er meget spændende. Ja. Har du noget sammenligningsgrundlag, hvis vi prøver det på en skala fra 1 til 10, hvor god kvalitet tror du så det er? Altså, det er ikke nok, uden lige stykker, der er lidt på. Ja. Det bliver kendt på. Yes. Så det er meget sjovt, at det også man bare med hånden med. Mm. Hvor mange timer sover du så om natten, når alt det går godt, og der ikke er bøvl med ryggen eller noget som helst andet? Så sover jeg lige der 5 timer. 5 timer? Det var da ikke meget. Nej, men jeg sover også til middag. Til førtidspension. Okay. Så giver det mening, fordi 5 timer, så vil man da være i underskud. Ja, I hvert fald. Jeg skal op for livs. Altså ligegyldigt hvor meget jeg vinder fra, og så er jeg behov for Ja, at komme op på lægen. okay. Det er ikke en farlig sygdom, men det kræver bare bevægelse. Det er tid. Ja. Det er selvfølgelig også altid dejligt at bevæge sig, kan man sige. Men... Men man tager sig for lidt mere tid mellem 10 minutter til at nu skal man bevæge sig. Okay. Nå, sådan er det. Altså, jeg er det ikke hele tiden, men jeg kan bare have det. Nej, okay. Har du aldrig fået rådgivning i forhold til, om der skal bruges nogle ergonomiske puder til dig, eller ergonomiske stole, eller ergonomiske senge, noget som helst? Nej. Okay. Jeg ved, Tempur, et af deres helt store kundesegmenter, det er jo lige præcis sygehuset, ergoterapeuter, fysioterapeuter, og de bruger det meget til folk, som skal ligge ned i længere tid. Det er jo nok mest rundt af vækkesår, eller jeg tror ikke det, eller hvis det er på sygehus, vi snakker om. Jo, altså jeg ved i hvert fald, at jeg har en lang række af ting, som det kan afhjælpe. Men det er jo spændende at se, om gigt også var noget af det. Det vil jeg i hvert fald lige prøve at tjekke op på. forestille mig, det kunne
Ja, men det kan nok også være, at du får, fordi der er folk, der har slidgigt, der er nogle anden. Min med kronisk gigtsygdom, jeg altid har haft. Ja. Som desværre så er slået ud de sidste par år. Er det noget, der bliver værre, eller holder det samme stadie? Eller? Hvis jeg sørger for at træne mit ryg, så siger de, at det ikke bliver værre. Okay. Så er det bare det, du skal gøre. Ja, det er jo det højeste prioritet, ja. Fantastisk. Rigtig godt. Nå, ellers så umiddelbart, så synes du, det er en dejlig seng, men du kunne ikke lige selv forestille dig at ligge i den på grund af, at du typisk vender fra. Ja, og det tror jeg, det vil være, lidt træls for det. Det vil være lidt hårdt, når man giver så meget efter, som du gør. Ja. Hvordan leger du at ligge på ryggen, som du gør det, eller ligger du på siden, eller hvad gør du? Jamen, jeg ligger lidt på siden eller på ryggen. Okay. Det skifter meget. 25 gange på en nat, så er det jo selvfølgelig. Jeg ved ikke, altså jeg ligger før jeg sover, så ligger jeg ikke og tæller på det. Nej, selvfølgelig ikke. Det er mange gange. Ja. Okay. Det er fantastisk. Det var cool. Ja. Det er det, jeg skulle høre. Så bare som om igen. Ja, det kommer an på, om du synes, det er dejligt at ligge der. Jamen altså, som sådan er det dejligt at ligge der. Bare man ikke falder i søvn, så er det fint. Ja, det er okay. Super. Så kunne jeg godt tænke mig at høre en lille smule om de puder her. Ja. Hvad du synes om dem. Og der snakker vi ikke så meget om design, fordi det er jo virkelig bare en pude, der kommer et lag ud over, så det er jo ikke så teknisk igen. Men igen, følelsen af den. Og der er også inde på den anden side.